Det er ikke så fedt at være kriminel for tiden, fordi politiet er nemlig ude efter alle banditterne, der er i besiddelse af ulovlig sprængstof. Og især en overskrift sprang i øjnene på mig i morges. Det er et citat, der kommer fra Københavns Politi selv, hvor der står: "Vi opsøger jer, vi stresser jer, og vi presser jer." Derfor har jeg lidt tips til de kriminelle, hvis I nu lytter med, om hvordan de kan håndtere det stress, politiet har lagt på dem for tiden. Nummer 1. Pust stress ud med enkle vejrtrækningsteknikker. Det kan godt være hårdt at klippe fingre af andre bandemedlemmer, samtidig med at man skal gemme ulovligt sprængstof i en dunjakke. Men der er det vigtigt, at du lige stopper op en gang og trækker vejret dybt ned i maven og slapper af. Selvfølgelig ikke så meget, at den kokainpose, du har gemt op i numsen, ryger ud igen. Men nok til, at du lige får et pusterum i hverdagens stress og jag. Nummer 2. Husk pauserne. Det kan være stressende at skulle sidde bag på sin bandevens lille scooter, mens man prøver at skyde efter en forbipasserende, fordi man tror, at han er fra en anden bande, da han har haft en grå hættetrøje på. Men der er det vigtigt, at du lige husker at tage en pause. For eksempel kan du lige stoppe op og mærke, hvordan det føles at sidde bag på din vens scooter og holde ham om livet, eller kigge på et smukt træ, I kører forbi ved Nørrebrogade. De små pauser får dig til at slappe af, og det er vigtigt, når du er kriminel og presset. Nummer 3. Øv dig i at skrue ned for kravene til dig selv. I mange, der kæmper om at være den bedste kriminelle. Og man kan nemt blive ramt af et præstationspres, når for eksempel et ung svensker fra Malmø, der åbenbart er så ubegavet, at selv hans egen mor siger, det kan ikke være ham, for han er simpelthen for dum til at sprænge noget stykker til pressen, alligevel kan sprænge store bygninger af Københavns mader. Men der er det vigtigt, at du ikke prøver at sammenligne dig med ham eller med andre kriminelle. Du er god nok, som du er, også selvom du kan sprænge noget stort i luften. Og til sidst, nummer 4. Øv dig i at sige nej. I bliver udsat for meget. Så hvis Volvo Kenneth eller Harald Holtan spørger, om du vil sluge en stor klump hash, eller sidde og passe en stand på Christiania, selvom du faktisk havde tænkt dig at tage biffen med din kæreste, så skal du huske at sige nej, hvis du ikke har lyst. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Og husk, hvis du er kriminel med besiddelse af ulovligt sprængstof, så tag en snak med nogen om det. Måske med politiet. Jeg har i hvert fald hørt, at de er rigtig gode til at lytte. P3. Hvad med hunde? Nej, tak. Har du nogen familie? Desværre, ja. Dem siger jeg også nej til mig i mellemrum. Jeg siger også nej i øvrigt til jeres program langt hen ad vejen, fordi det bliver nogle overfladiske diskurser, der kører. Jeg åbnede tilfældigt op, fordi jeg sad i bilen simpelthen og kedede mig og tænkte, nej til tavshed, så sprød jeg op for radioen. Pænt. Og så tænkte jeg, nej, da jeg hørte det der.